Jeg hedder Lasse Jacobsen og er kommunaldirektør i Viborg Kommune. Det har været i mere end 10 år, og derfor har jeg en fortid som økonomidirektør i Jørgen Kommune og har været leder siden jeg var 30, det vil sige de sidste 25 år. En god ledelse er for mig helt overordnet at opstille rammer og mål, der gør, at vi kan udnytte og udvikle den enkelte medarbejders viden. Jeg bygger min ledelse på værdier og ikke på regler. De ledelsesværdier, der definerer mit ledelsesgrundlag, det er først og fremmest delegation og ansvar og kompetence. Jeg tror på, at beslutningerne skal træffe tættest muligt på borgeren, om den enkelte medarbejder skal udnytte den viden, der nu er til rådighed. Jeg har fuld tillid til, at der bliver leveret, og jeg har en forventning om, at hvis ikke jeg hører andet, så bliver der leveret. For mig er det afgørende at invitere ind til alle medarbejdere og alle ledere i organisationen og aflevere viden og synspunkter og holdninger. Vi skal træffe de bedst mulige beslutninger, og derfor handler det om at få den viden på bordet, der er til rådighed. Det gengæld har jeg også en forventning om, at når vi så har truffet beslutningen, og vi har jo ikke indført demokrati, vi stemmer ikke om, hvad der er rigtigt. Men når beslutningen er truffet, har jeg også en forventning om, at så er den beslutning, vi alle bruger vores energi på at gennemføre.